Forestil dig, at jeg lige var gået ud af gymnasiet, og så stod jeg der på første semester af universitetet med et af de mindst sjove fag, man kan forestille sig, statistik. Men du ved, hvordan det er, selv de kedeligste ting har noget at overraske os med. Underviseren, Damian, en erfaren mand med en stor familie, gift og med 4 børn, havde den energi, der kendetegner en person, som møder livet med et åbent sind. Han forsøgte virkelig at gøre hver time livlig og interessant, selvom det var et fag, som mange af os simpelthen foragtede. Men sandheden er, at selvom han gjorde sig umage, befandt jeg mig stadig midt i så mange tal og formler. Og jeg vil ikke lyve for dig, det var ikke statistikkerne, der virkelig fangede min opmærksomhed. Det var professor Damian selv. Han havde en tilstedeværelse, stærk og slående. Han gik altid i jeans, der syntes at fortælle historier i sig selv, så godt at de passede til ham, og dette syn endte med at blive et tilflugtssted for mine øjne, som flygtede fra den hvide tavle fuld af ligninger. Desuden var det ikke kun chancene. Damian havde underarme, der, wow, så skulpturelle ud, og som altid blev vist frem, når han rullede ærmerne op på sin ternede skjorter. Jeg indrømmer, at det var svært kun at koncentrere sig om grafikken og tallene, når vi havde et ægte eksempel på vitalitet foran os. Denne distraktion, denne fascination af læreren, gjorde det hele mere kompliceret, når det galt om at absorbere indholdet af undervisningen. Forestil dig, at jeg var der og forsøgte at forstå statistikkerne, men var fortabt i andre tanker, hver gang han gik forbi mig, eller når han forklarede noget i nærheden af mit bord. Ça était ricoverascande, adjecdumt. Det virker utroligt. Gør det ikke? Professor Damian var kendt for at være sympatisk og fandt altid en måde at hjælpe alle igennem på. Men jeg var på et andet tidspunkt i livet, mere fokuseret på at udforske nye fornemmelser og personlige opdagelser. Min krop ændrede sig, jeg følte mig mere selvsikker, og på en eller anden måde distraherede alt det mig endnu mere i timerne. Damian kiggede nogle gange på mig i sin diskrete, men opmærksomme stil. Der var en udveksling, subtil, men på en eller anden måde fik det mig til at føle mig set på en anden måde. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men det var, som om der var en mærkelig forbindelse ud over ligningerne og graferne på tavlen. På de tidspunkter valgte jeg nogle gange at klæde mig på en måde, som, lad os bare sige, ikke overlod meget til fantasien. Jeg gik i superstramme jeans og en bluse, som helt ærligt var ret spektakulær. Jeg kunne godt lide tanken om at gøre indtryk, at være til stede. Måske var det en måde at hævde mig selv på, at udforske denne nye, mere selvsikre og dristige fase af mig. Men se, hvor det førte mig hen, direkte til misbilligelse. Ironisk, ikke sandt? Læreren, som gav os alle muligheder i verden, og netop jeg, vidste ikke, hvordan jeg skulle udnytte nogen af dem ordentligt. Jeg var der fysisk, men min hjerne og mit hjerte sejlede i langt mere turbulente og spændende farvande end de statistiske begreber, Damian forsøgte at lære os. I de sidste par dage af undervisningen besluttede jeg, at jeg havde brug for at tale med Damian, efter at lokalet var tømt. Stemningen var anspændt, jeg var desperat efter at undgå den særlige eksamen, og jeg vidste, at jeg ikke var forberedt. Så på impuls forsøgte jeg noget mere personligt, og bad om alternativer med en blød, næsten barnlig stemme, og jeg lagde armene sammen for at prøve at charmere ham lidt. Damian virkede nervøs, undgik at se mig i øjnene og begrænsede sig til at give mig nogle generelle studietips. Men jeg følte, at jeg havde brug for mere, at jeg havde brug for beroligelse, at han ikke ville blive udsat for den frygtede test. Så da han rejste sig og forsøgte at gå mod døren, fik min impuls mig til at blokere hans vej, næsten uden at tænke på konsekvenserne. Det var i det øjeblik, at min hånd, drevet af nysgerrighed blandet med nervøs frækhed, gled ned i hans jeans. Det var et område, jeg aldrig burde udforske, især ikke i dette lærer-elev-forhold. Overraskende nok bevægede Damian sig ikke for at stoppe min hånd. Han lod min nisteride lead mig og at forskid kontra og former, som jeg tidligere kunne haft forstillet mig. Der, mellem døren og den usikre beslutning om det næste skridt, stod det klart, at vi havde krydset en grænse. Det, der begyndte som en anmodning om akademisk hjælp, blev hurtigt til noget meget mere personligt og intenst. På trods af sin indledende nervøsitet afbrød Damian ikke min udforskning. Det var tydeligt, at vi begge var på vej ind på ukendt og måske farligt territorium. I det øjeblik opløste statistikkerne og frygten for den særlige eksamen og gav plads til en rå og uforklarlig menneskelig forbindelse,
der trodsede reglerne og logikken i det forhold. Damian gjorde absolut intet ved det og lod min hånd udforske en del, der føltes stor og klar til hvad som helst. Pludselig glemte jeg alt om det og blev helt beruset af hans parfume, som udsendte en mærkelig duft fra hans bryst, et sted, hvor kun mit ansigt kunne nå hen. Jeg lagde armene om hans hals og forsøgte at komme tæt på hans læber. Professor Damian skubbede mig straks væk og gik hurtigt mod døren til klasseværelset. Måske ville statistikken aldrig blive godkendt, og læreren ville være uden skyld i sin moralske pligt. Men da Anna Edren, lykedan den ogelaste den med stol. Da han kom tilbage til mig, greb han mig om livet og løftede mig med en lethed, der stadig overrasker mig, og så blev vores kys indbegrebet af oral udforskning, en djævelsk måde at søge en plads i hinandens munde på, 2 tunger, der kæmpede indædt på liv og død, som om ingen af dem kunne overleve. I det øjeblik, bevæget af en intensitet, der syntes at opsluge al luften omkring os, tog vi hurtigt tøjet af. Det var en impulsiv, næsten vild handling. Virkelig, at rive er det rigtige ord til at beskrive, hvad der skete. Pludselig var der Damians krop, muskuløs og imponerende, som afslørede sig selv, efterhånden som tøjet faldt på gulvet. Min hånd fortsatte med at udforske og afdække hver eneste af hans definerede muskelkonturer, som om hver berøring afslørede mere om den mand, han variabel. Damian styrede vores bevægelser sammen med en præcision, der kun øgede intensiteten i øjeblikket. Jeg følte, at jeg var med i en delikat, men kraftfuld dans, som en due i flugt mod et landskab af skiftende toppe og dale. Da han endelig kom tættere på, var den første fornemmelse smerte, som hurtigt forvandlede sig til noget andet, en blanding af ekstase og galskab, noget jeg aldrig havde oplevet før. Det var, som om hver eneste af vores bevægelser var en intensiv lektion, ikke i statistik, men i noget langt mere oprindeligt og presserende. Lydene, der gav ekko i det lukkede rum, var ikke rigtige lussinger, men de havde en intensitet, der kunne sammenlignes med dem. Jeg fortjente dem på en måde for alle de gange, jeg ikke var opmærksom i timerne, for alle de gange, hvor jeg tænkte mere på deres fysiske udseende end på det indhold, jeg forsøgte at undervise i. Lydene var et ekko af en anderledes, visceral og dybt menneskelig læringsoplevelse. Det var et orkester af fornemmelser, hvor hver eneste tone, der blev spillet, både var en opdagelse og en forløsning. Jeg drak den søde saft, nektar som oprør sodavand, der skød ud i alle retninger i enorme mængder. Det var, som om han havde en hel maske på, halvdelen i ansigtet og resten i halsen. Da han var færdig, fortalte han mig, at han ville offentliggøre ranglisten i morgen. Jeg blev i rummet i et par minutter mere. Jeg var ligeglad med ranglisten. Jeg ville have den, og vi kunne have dette intensive og dybe forløb af øjeblik igen. Før han gav mig en 5'er og holdt op med at tale til mig. Jeg prøvede alt for at få hans opmærksomhed igen. Jeg fulgte ham, jeg e-mailede ham, jeg sms'ede ham, jeg taggede ham på Facebook. Men jo mere jeg prøvede, jo mere vred og desperat virkede han til at holde sig på afstand. Men nogle gange, når han gik forbi mig, var der noget, der ændrede sig. Han vikid noget I mig, som om han abnid og lad mine opfattelser på en gang. Han var stærk som en rasende tyr, og det tiltrak mig på en eller anden måde endnu mere. Jeg kunne ikke lade være med at flytte åbenlyst, selv når han bad mig om at lade være. Jeg valgte mere og mere tøj, der kunne fange hans opmærksomhed, og reducerede stoffet mere og mere, alt sammen for at fange hans blik. På et tidspunkt gik jeg hen til hans kontor og tænkte, at hvis jeg fandt ham alene, kunne vi få mere privatliv og måske genoptage det, vi havde oplevet. Men da jeg ankom, så jeg noget, jeg ikke havde forventet. Han var sammen med en af mine kolleger, fordybet i den samme intensitet, som kun vi to havde delt før. De bemærkede ikke min tilstedeværelse, fordi døren stod på klem. Impulsivt filmede jeg det hele med min mobiltelefon og fangede et øjeblik, som ikke var mit. Derefter konfronterede jeg ham med videoen, drevet af en blanding af vrede og desperation. Jeg afpressede ham ved at fortælle ham, at hvis vi ikke genoptog vores hemmelige møder oftere, ville jeg afsløre alt for hans kone og børn, som nu var voksne. Det var en måned med intense møder, hvor Damian var usædvanligt opmærksom og intens deltagende. For hvert nyt møde lærte han mig mere og viste facetter af en moden og viril maskulinitet, som gjorde mig mere og mere engageret. I denne periode rejste vi sammen til steder, hvor hver besøg var en ny mulighed for at uddybe vores gensidige forståelse, ikke kun af os selv, men også af, hvad det vil sige at leve på den tynde linje mellem det forbudte og det uimodståelige. Det var en rutsjebane af følelser, en hvirvelvind, der blandede læring med dybe og komplicerede forbindelser.
På en måde, som ingen havde forventet, steg Damian ud af bilen og befandt sig på et øjeblik midt i et heftigt skænderi med sin kone. Jeg blev så chokeret over den scene, at jeg uden at tænke over det hurtigt gik væk fra det tumultariske sted. Efter den dag underviste Damian aldrig igen. Ingen på universitetet kunne forklare hvorfor. Han forsvandt simpelthen uden varsel eller tilladelse. Jeg spekulerede på, hvordan hans kone ville have fundet ud af det hele, men sandheden er, at jeg aldrig vidste med sikkerhed, hvad der skete, eller hvordan hun fik det at vide. Siden da har han aldrig gjort noget lignende igen, og det burde han ærligt talt heller ikke have gjort. Hele situationen var en god lektion i grænser, valg og konsekvenser. Så hvis du nød at lytte til denne intense historie fuld af vendinger, så glem ikke at like, abonnere på kanalen og slå notifikationer til. På den måde går du ikke glip af de næste historier, jeg har at dele med dig. Det er øjeblikke, som jeg håber, kan involvere dig lige så meget, som de involverer mig.